Ah, fuck. What the Fuck, laver der? Jesus. Hvem skyder? Jonas, hvad laver du? Jonas, dø! Wow. Han skyder jo! Skyd Jeg har ham! ikke noget våben! Jeg har ikke noget Skyd våben! ham! Jeg fandt en lille. Nej. Det var ikke mig. Hvad? What? Nej! I idioter, hvor glad I? Skid hinanden, what the fuck? Dumbasses. Nej, jeg kan skud. Ah, nej! Nå. Ham der. Jo, jeg kan væk fra smoken. Hvor han ham derinde. Okay, jeg er ved der hvor vi startede. Der, så. Ham der. Skyd Wingman! Jeg vidste ikke, I var her! What? Hvorfor har I to Ja. våben? Jeg har kun en pind. Så du kan ikke se Anders, hvad med? Jeg har kun en fucking... Luk jer til! Nej! Er det Peter skyd? Peter skyd! No! Ja! Okay, den der går dernede bliver skudt. Vi bliver alle sammen i huset. Wow, Jesus. Vi bliver i huset. Nu lukker jeg dørene, og så bliver vi her. Okay, Jesus. Jonas, tag trådet af, og så kom herover. Kom herover, Jonas. Jesus. Jonas, tag trådet af. Jonas, nu! Hvor blev Wingman af? Hvor blev Frederik af? Vi må jage Frederik. Hvor blev Frederik af? Lad han løb. What? Fucking elimineret. What? Ja? Hvad er det her? Kan man... Hey! Hey, what? No! Oh, Wingman! Oh, Wingman! Hvor er du? Jeg kan ikke dø! Jeg er uskyldig! Dad! Jeg har ikke gjort noget. Wow. What? Fuck er du? Det gider jeg sgu ikke sige. Jeg vil sige det. Nej! Jeg ved ikke engang, hvor jeg er. Kan man få liv på nogen måde? Nope. Ups. Hvad? Yes! Nej! Yes! Jeg mener... Ja, så fik jeg dig, hva'? I knew it was you, you bastard. Hvad laver du? Jeg prøver... Hvad Du laver skal du? ikke sigte på mig. Du står og sigter på mig en shotgun. Og hvad så? What the fuck am I supposed to do? Jeg skyder jo ikke, vel? Du har skudt mig flere gange, hvor jeg har været innocent. Okay, hvor er Jonas? Hvor er Jonas? forsvandt bare sådan lige pludselig. Døde du? Hvad? Ja, ikke en... Du må ikke se. Ikke en skid, du døde. What? Fuck! Så ja. Okay. Ja. Bum. Got Jeg er en weapons. fucking deagle. Klik. Okay. Lad os prøve at spille civiliseret nu. Hvem går Gå der? væk! Væk! Okay, Okay, vi har jeg lagt går ved væk. væggen, og så kan du gå over. Jeg sagde det jo! Jeg vidste det! Jeg fik dig! Hvorfor ikke? Det er jo sjovt, det her. Oh, Julian, chill out. Chill out. Chill. Fuck. Damn it! Det var obvious, når du siger chill out. Oh, thank God! Okay. Nej! I'm fucking out of here! Hey, whoa, Oscar, what is up? Fuck, Papa. Ah! Nej! Save me! Somebody save me! Ah! Where are you? Ah, hjælp mig! Ja! Oh, thank you! Damn, son! Thank you! Tak. Holy shit. Shit! Oh, it's a nice gun. Det er pænt. Det er lidt... Victor, kom, Victor! Kom der! Victor, hvor er våbnet? Okay, jeg gør det. I'm fucking doing it! Nej, prøv at se. Tag den! Wow. Ah, nice! They fucking got teamwork! Nu dør han. Goddammit. Men nice teamwork! Hvorfor råber jeg så meget hele tiden? Fordi det... Because you're excited. I guess. I'm so excited. Nej, jeg stod der kun af Foxtrot. I'm fucking out of here. La! Jeg kom for Skud, Foxtrot! Oh, nice. Fuck, det er godt, det der.